ما تعرف كيف تعرف تعرف Dette er kampen for at komme lovligt til Europa. Siden kl. 3 i morges har disse mennesker ventet på at komme ind på det franske konsulat med deres ansøgning om visa. De kommer fra hele Algeriet og har rejst mange 100 kilometer. De fleste må komme flere gange, og alligevel er der mange, der aldrig får et visa. Cette ambassade, elle donne déjà une image. Nous, je sens, comme je suis, cette ambassade, elle n'a pas besoin de nous. Après, on va... Et la maladie, ça va aller loin. Bon, maintenant c'est la France, après l'Espagne, après l'Italie. Après, ça va glober tout le monde. Katastrophal, ne? Was heißt das? Ja, es nimmt überhand, ne? Sind es zu viele oder was? Bitte? Viel zu viele, ne? Viel zu viele? Welche sind das zu viele? Alle. Alles, was nicht deutsch ist. Je crois qu'il y a une volonté réelle d'enfermement, de rester entre soi. Le sentiment que j'ai le sentiment que, effectivement, l'Europe ne veut pas être envahie, qu'elle a peur de cet envahissement et qu'elle est en train de mettre des barricades. Et c'est même pas un sentiment, à la limite, c'est une réalité. Les hommes politiques, français par exemple, italiens, aujourd'hui, enfin, les pays européens proches du Maghreb et proches de l'Afrique le disent très clairement. Ils ne s'en cachent pas, ils font part de leur peur et ils mettent une série de lois et d'obstacles pour empêcher l'entrée des jeunes. Wer verfolgt wurde und wer wirklich nachweist, dass er verfolgt wird, ist okay. Aber wir können doch nicht alle aufnehmen. Wo kommen wir denn da hin? Denn eines Tages machen wir einen Kollaps. Gucken Sie mal, was wir schon für Arbeitslose haben. Kurzarbeit jetzt in Ostdeutschland alles. Und so, wo kommen wir denn da hin? Die kommen nicht bloß nach Deutschland, die kommen nach Dänemark, nach Frankreich, alles. Dann geht ja bei uns auch alles kaputt. Wir können sie alle unterstützen, alle helfen, können wir ja alles machen. La société ne peut plus le supporter, qui n'est pas de notre civilisation. On dépasse sûrement les 10 ou les 11% de population qui n'est pas de notre civilisation sur le territoire de France. Donc là, on peut dire la patrie est en danger. Et que doit-on faire? Faut-il arrêter l'immigration? Bien sûr, il faut arrêter très rapidement l'immigration, surtout arrêter l'immigration de personnes qui ne sont pas de notre civilisation. L'intrusion d'une nouvelle civilisation qui est à la base d'une autre religion, qui n'est pas qui fait partie de notre concept de civilisation, je veux dire l'islam, l'invasion donc de l'islam en France, mais encore plus notre civilisation en péril. Mais c'est pas seulement la France qui est en danger, c'est toute l'Europe. Allah
we will face an Islamization and also an Africanization of the people in Europe. It is coming rapidly. The process has begun in many countries. Europe is now made of persons, of white persons with Christian background. It will change. You know, in some nations, we face now a very rapid shift in ethnic composition. So we're talking about millions of people coming to Europe? Yes, of course, millions of people coming in the coming decades. Yes, true. It's unavoidable. We have to face that and to prepare. Algeriets befolkning er i dag på 25 millioner mennesker. Om godt 20 år vil der være dobbelt så mange mennesker i dette land. Og denne eksplosion i befolkningstallet vil udløse et pres på Europa. This pressure will be the biggest we have ever seen in the history of mankind, because the population is increasing at a very rapid speed, about 3 or 4% per year. In most of African nations, you know, the population of Africa now is about 650 million people. In the year 2025, it means in one generation, a bit more than one generation, this population will be about 1.6 billion. So it means that we will have 1 billion persons more in that time than now. Den enorme stigning i befolkningstallet skyldes de vestlige landes store hjælp på sundhedsområdet med massevaccinationer, kloakering og medicin. Det har nedbragt dødeligheden i rekordfart. Men kynisk at spekulere i, at befolkningseksplosionen stoppes af hungersnød, AIDS og massedød, det er ingen løsning for Europa. Tværtimod. Der kan jo ske det, at der opstår epidemier. AIDS kan få en stor betydning i afrikanske lande. Der kan opstå hungersnød. Det vil selvfølgelig øge dødeligheden, men det vil jo for det første ikke løse det fundamentale problem for disse lande, for det vil gøre, at samfundet bliver endnu mere desorganiseret. Og det vil jo videre øge udvandringspresset imod Europa, fordi i en sådan situation, så vil jo endnu flere mennesker prøve at slippe væk fra disse lande og komme for eksempel til Europa. Imagine the point of view of a young boy or girl living in Africa. What is his choice for the life? Stay in Africa or go outside to the rich world in Europe? I think Europe will act as a magnet for them, you know, because their condition is really poor, very bad. They have difficulties to find employment, to find jobs, you know. The unemployment rate is very high in most of these nations. In some nations, the unemployment rate is more than 20%. Sometimes it's about 50%, you know. Youth will find nothing, no job, no opportunity, no future. So I think a big share of them will be tempted to go to the north, to Europe. Le juste prix de 1890 francs. Voilà Marie-France qui arrive joviale, heureuse, et qui va l'être un peu moins lorsque je lui ai appris qu'il va falloir affronter un parcours de golf. Ça va. Avec ces deux cadeaux-là peut-être. Et petit gâteau à la mode baroque.
avec ses deux fauteuils et ce petit canapé, ils sont en fer forgé, patinéma. Et si vous gagnez, Gabi, Madame Ginette... L'Europe, c'est quelque chose de merveilleux. Je te donne l'exemple, un Algérien ici, normal, un Algérien, je te dis pas pauvre, normal. Il vit là-bas 2 ans, 3 ans, il descend riche. Il descend avec une voiture, avec... Comment est-ce que tu sais que c'est merveilleux là-bas? De documents, des jeux. Madame, moi, je regarde des films. Moi, je préfère que les films. Quand tu regardes leur télévision, il te plaît, comment dire. Tu l'aimes regarder. Mitsubishi, 3 faisceaux laser, affichage digital de fonction, avec télécommande à clavier. La femme là-bas est libre. Elle est libre de faire ce qu'elle veut, libre de penser ce qu'elle veut. Enfin, par exemple, moi, j'aimerais être journaliste autant que ma camarade, mais mon rêve, c'est d'être aventurière. Alors qu'ici, on ne peut pas le faire. Ici, la femme n'est pas libre de faire ce qu'elle veut. Tout est permis pour l'homme, tandis que pour la femme, non. Il y a des choses qu'elle ne peut pas le faire. Et comment est-ce que tu le sais? Ben, je sais pas, par exemple, j'ai 2 de mes frères qui sont partis. Et d'après ce qu'ils disent, c'est très facile, c'est bien mieux. Mais tout de même, j'aime beaucoup l'Algérie. J'existe pas. C'est la pensée de tous les jeunes. On dit c'est de la merde, c'est de la merde. Oui, je pouvais dire que on a un beau pays, mais malheureusement on a une mauvaise gérance. Donc le jeune Algérien, il ne se permet pas de faire ses rêves, si vous voulez. Bon, comme c'est mon cas, ça fait 5 ans, je suis en chômage, j'étais formé par l'État et à la fin je me retrouve dans la rue. Donc c'est possible que je pourrais dire que je suis dans la merde. Donc le vœu de tout l'Algérien, c'est de sortir dans un autre pays afin de s'installer comme des autres qui veulent vivre la vie. J'ai beaucoup d'amis qui sont partis. Ils sont partis, ils avaient une seule idée dans la tête, partir, un point, c'est tout. Au départ, en noir, c'est-à-dire clandestinement là-bas, ils doivent se débrouiller, se cacher, dans des conditions vraiment terribles. C'est le début à tout, c'est-à-dire c'est un passage obligé. Ils auraient préféré passer légalement par la voie légale, c'est-à-dire par la douane, aller faire une demande de travail, mais ce n'est pas le cas. Ce n'est pas le cas parce qu'ils savent très bien que personne ne les accepte. Alors ils sont obligés de passer, de faire un travail d'esclave, si on veut, parce qu'ils savent que beaucoup de pays en Europe veulent ça, ont besoin de ce travail d'esclave. Ils savent que ces gens qui sont clandestins accepteront tout le travail qu'on leur demande. Et c'est comme ça, c'est un cercle vicieux.
denne lejr bor 130 illegale immigranter, uden pas eller papirer. 300 meter herfra ligger endnu en lejr. Der er hverken vand eller toiletter. I 10.000 arbejder immigranterne fra Afrika i det sydlige Italien, blandt andet for at sikre billige dåsetomater til de europæiske supermarkeder. Ingen her ønsker at optræde med ansigtet i billedet, fordi de skammer sig og frygter, at disse tv-billeder bliver vist i deres hjemland. Nous avons choisi cet endroit parce qu'il n'appartient à personne. C'est un endroit que nous pouvons faire nos tentes ici et stabiliser ici. Her bor tomaterne, som immigranterne dyrker. Og nu bor immigranterne her. De har boet her hele vinteren i frost og regn og ventet på arbejdet, som først og fremmest er i forårsmånederne. Fordelene for de italienske arbejdsgivere er indlysende. For klokken 5 om morgenen står immigranterne og venter på bestemte steder i de nærmeste landsbyer. Lønnen er langt lavere end for de italienske landarbejdere, og immigranterne kan ansættes fra dag til dag, fra time til time. Dermed er de en billig, smidig og meget lidt krævende arbejdskraft for de italienske landbrug. Det er det samme daglejersystem, som immigranterne lever af i Frankrig. Her i hjertet af Paris ligger Saint-Tropez-kvarteret, et centrum for Europas tekstilproduktion. Alene her arbejder små 10.000 illegale immigranter til en løn, som er langt under de franske arbejderes. Disse tusinder af illegale arbejdere bekymrer i stigende grad de franske fagforeninger, som har åbnet et kontor for de illegale i området. Le travail clandestin constitue une part importante de certains secteurs d'activité de l'économie française. Le textile, où on est aujourd'hui, le bâtiment et également l'agriculture. Ce sont des secteurs où il y a une forte population de travailleurs manuels et c'est là que l'on retrouve de nombreux travailleurs clandestins. Nous, en tant qu'organisation syndicale, nous sommes contre le travail clandestin. Mais je ne pense pas, et nous ne pensons pas, que les immigrés ne sont pas nécessaires à l'économie française, bien au contraire. Parce que ces secteurs d'activité que je viens de citer, où on trouve de nombreux travailleurs manuels, c'est vrai qu'on aura besoin des travailleurs immigrés pour faire ces travaux que ne veulent pas faire les Français, par exemple. Et je crois que ce genre de situation, on le retrouvera également dans d'autres pays européens. Puis c'est une question de prix également. Exactement. Économiquement, il y a aussi un problème. Ici, par exemple, dans le Sanché, il y a une période où les patrons menaçaient, sous la pression des pouvoirs publics, qui voulaient régler un peu d'une manière répressive le problème du travail clandestin dans le Sanché, disaient, si on nous embête, nous allons dans un pays du tiers-monde où on travaillera là-bas avec de la main-d'œuvre, du moins sur place, pas chère et tout ça, mais ça sera au détriment de l'économie française. Så derfor arbejder de illegale videre i Frankrig som i Italien. Presset mod det rige Europa kommer ikke alene fra syd, men også fra øst. Her kommer russerne over grænsen fra Sovjet til Polen. Og dermed er Polen det første europæiske land,
som i realiteten mærker det store indvandringspres fra Sovjet. 8 millioner sovjetborgere står parat til at rejse, når nye love træder i kraft om alle sovjetborgeres ret til pas. Men allerede nu er lysten til at rejse stor. Så stor, at disse mennesker har ventet 4 døgn på den sovjetiske side på at komme ind i Polen. Mange kommer for at sælge varer i Polen, men flere og flere kommer også for at søge arbejde. De nye private arbejdsgivere i Polen har nemlig allerede set fordelen ved at bruge billig, illegal arbejdskraft fra Sovjet. Og i polske byer langs den sovjetiske grænse skabes kontakten. Denne polske arbejdsgiver søger 3 illegale arbejdere til bygningsarbejde, til under halvdelen af den polske minimumsløn. På markedet i den polske by Białystok begynder han med at annoncere over markedspladsens højtaler. Ale ja rozkryć. Der er 1,7 millioner arbejdsløse i Polen, så 3-4 polske arbejdere misforstår annoncen. De tror, det er arbejde til almindelige polske lønninger og til polakker. Denne russiske arbejder tror til gengæld, at lønnen er for ham og 2 kollegaer, indtil den polske arbejdsgiver på ubehjælpsom russisk må forklare, at lønnen er for hver enkelt person. Da den misforståelse er klaret, får arbejdsgiveren besked på, at han skal gå til det polske politi for at få officielle invitationer til turist- og familiebesøg. Og med disse papirer får de russiske arbejdere så visa- og indrejsepapirer, og deres illegale arbejde kan begynde. Denne russiske pige arbejder på samme marked i Białystok for en polsk handlende. Получала, конечно, хорошо, работала 3 часа. Получала 100 тысяч злотых. Это очень много денег. Это очень много. Я эти деньги заработала бы, ну не знаю, 300 рублей. Ну где-то за 2 месяца, за 3. Дома у себя. С удовольствием поехали, если была такая возможность, если свободно можно было бы. Ну, по-моему, там у человека есть все, что нужно для жизни. У него есть все. А у нас вот живем все время так вот, и нам кажется, что так и надо, что это хорошо. Вот, например, когда за границей такая сложная аппаратура, компьютеры, так у нас это что-то такое, не знаю, как и сказать. А вот если у нас есть у кого-то видеомагнитофон, так это вообще уже богатый человек и очень хорошо живет. А Польша не намного лучше, чем Советский Союз, я так считаю. Только что есть возможность денег больше заработать. А по-моему, на Западе у всех они есть свободно. Нельзя представить просто, как у нас живут, сравните, как живут там. Даже самые лучшие наши квартиры, по-моему, намного хуже, чем там живут самые, как говорят, безработные. For 2 år siden forsøgte Italien en gang for alle at løse problemet med de mange illegale.
og gav derfor opholdstilladelse til næsten 1 million illegale immigranter. I dag, 2 år senere, har Italien mindst 0,5 million nye illegale. Mange af disse illegale har en meget høj uddannelse, men alligevel foretrækker de dette illegale liv frem for de muligheder, deres hjemland giver dem. Le rêve, c'est avoir de l'argent, c'est avoir la voiture, c'est parfois même être marié avec des Européennes, rentrer dans les pays avec une Européenne, là, c'est... Oh, les gens là-bas disent, voilà, il est rentré avec la voiture, avec la femme, il a bâti une maison. Ça, c'est le rêve. Parce que là-bas, chez nous, on peut réaliser ça, mais il faut attendre, il faut sacrifier. Et nous, on n'est pas prêt pour sacrifier. Parce qu'on a eu une éducation européenne, qu'on ne peut pas attendre notre développement. On veut l'avoir tout de suite, que c'est pas possible. Et puis même, il y a une autre chose. Par exemple, moi, quand j'étudie à l'école, j'entends toujours les professeurs qui disent il faut rejoindre l'Occident, il faut rejoindre les pays industrialisés. Il faut faire ça, il faut rejoindre. Même dans les discours politiques des présidents, des ministres, on entend toujours cette parole. Rejoindre l'Occident, rejoindre l'industrialisation du pays. Alors là, tous les gens s'en vont en France, s'en vont en Italie pour réaliser ça. Som så mange andre immigranter med høj uddannelse foretrækker Rashid at tage chancen i Europa. I dag er han heldig, for han har et pænt værelse sammen med 7 andre. Blandt andet en økonom, elektroingeniør, en jurist og en bygningshåndværker. Og for dem alle gælder, at de bliver i Europa, uanset forholdene, fordi det anses for en skam at vende hjem med tomme hænder. Det skal lykkes, og trods alt lever de her med et håb om en fremtid, som Europa giver dem. Et håb, de ikke finder i deres hjemland. Der bliver mange, der føler, at de er uden mulighed i deres eget land, og så har resultatet altid været, ja, så vender man blikket mod de lande, hvor forholdene er stabile, hvor økonomien er god, og det er tilfældet i Europa, og så prøver man at komme til de lande. Enten legalt, og kan man ikke komme legalt, ja, så prøver man illegalt. Altså, der er jo et betydeligt antal illegale indvandrere, både i Spanien og Italien. Men det vi ser, det er kun småting i forhold til det, der vil komme. For der vil jo ske det i løbet af de kommende 20-25 år. Der vil befolkningerne blot i bæltet omkring Middelhavet, de vil jo næsten fordobles. Og det betyder for eksempel, at til den tid, der vil der jo være kommet mange millioner til. Og det betyder, at indvandringspresset det bliver en helt anden størrelsesorden, end det vi har set indtil i dag. Det Europa står overfor, det er et massivt pres af en menneskebølge, der kommer fra den fattige del af verden, hvor håbløsheden er voksende, og hvor man så søger derhen, hvor folk har det godt.
skal man være realistisk, så er det for mig at se meget vanskeligt, hvordan man skal kunne undgå en øget politimæssig indsats til at sikre imod ulovlig immigration. Det bliver nødvendigt med regler. Det bliver nødvendigt at sikre de reglers overholdelse. Forhåbentlig kan vi i stigende grad få fælles regler i Europa, sådan så lande med for eksempel blidere regler end andre ikke risikerer at blive magneter eller drejeskiver, når det drejer sig om ulovlig indvandring i Europa. Men udfordringen for os er jo så at sikre, at det sker på en måde, der ikke bryder med grundlæggende humanistiske principper. Men en eller anden form for fæstningsdannelse, synes jeg, det er svært at se, vi kan undgå. Så derfor vokser den politimæssige og militære bevogtning omkring de europæiske lande i et forsøg på at standse flugten til Europa. Her ligger det græske skib Jamal, opbragt af de græske myndigheder med hele sin last. Ja. 226 mennesker fra Sri Lanka er på vej fra deres hjemland til Italien. Det er på 10. dagen af sejladsen, at skibet bliver standset af det græske søpoliti. Hver af disse mennesker har betalt mindst 10.000 kroner for transporten. Yes, too much smell on this side. Dette er det eneste toilet. Flere græske redere lever af at transportere mennesker illegalt fra Østasien til Europa. For disse mennesker lykkedes flugten til Europa ikke, men mange græske både med deres menneskelast når målet. Ved passkranker som disse overalt omkring Europa findes forklaringen på de mange illegale grænseoverløbere. Oprindeligt i 60'erne og starten af 70'erne rejser immigranterne blot ind og slår sig ned. Men så begynder de rige europæiske lande at kræve visa. Som modtræk går de fattige immigranter over til at rejse ind på turistvisa og derefter blive illegalt. Det får flere europæiske lande til ikke alene at kræve visa, men også returbillet og et større pengebeløb. Så går immigranterne over til at låne pengene til disse ting i hjemlandet og sende pengene retur, når man er kommet ind på turistvisaet. Og endelig er der mange, som køber falske pas og papirer. Men trods alt virker de europæiske landes stramninger. Alene her ved grænsen til Marokko afviser det spanske grænsepoliti godt 200 om dagen, som for eksempel sendes tilbage med færgen. Så derfor vælger flere og flere immigranter de illegale ruter til Europa. Der går ruter med båd over Middelhavet og op gennem Spanien. Der smugles fra tunesiske havnebyer op til Sicilien. Der går ruter fra Asien med landing om natten i de italienske havnebyer. Og Østrig og Schweiz har mange illegale grænseoverløbere fra både Ungarn og Rumænien. Og selv de meget stærkt bevogtede sovjetiske grænser krydses af flere og flere. Så selvom de europæiske mure er blevet højere og højere og mere bevogtede, så er det ikke lykkedes at standse flugten til Europa.
Den stadig stærkere mur omkring Europa fører immigranterne ind i nettet af professionelle menneskesmuglere. Her er det 3 tunesere, som hver betalt 1000 kroner for at blive ført fra Italien over grænsen til Frankrig. De er kommet ind i Italien som turister og er på vej til et illegalt liv i Frankrig. Og her lykkes det for dem at nå frem til deres mål, Frankrig. Og dermed begynder deres liv som illegale. Et liv, hvor det gælder om at gøre sig selv usynlig, og det kan kun ske i de store indvandrerkvarterer. Men det betyder også, at politiets kamp mod de illegale føres direkte ind i indvandrerghettoerne. C'est bon, non. Pardon. On le paye que c'est fini. C'est pas la peine de filmer, ils vont pas faire. Oula. Pardon? Urbaine de 57, c'est pas normal, je peux en faire en France. Après, on revient. La société française, les Français eux-mêmes, sont, comment te dire, ont peur de l'avenir. Ils voient l'avenir comment? Ils voient des étrangers de partout. Hein? Ils voient, c'est-à-dire que la France n'appartiendra plus aux Français. Med det stærkt voksende antal illegale immigranter oplever beboerne i de store immigrantmiljøer oftere og oftere razziaer som denne. Det er det direkte resultat af den stigende strøm af illegale, som trods alle forhindringer strømmer ind i Europa. Og disse razziaer øger spændingen i indvandrerkvartererne, som i forvejen præges af høj arbejdsløshed og sociale problemer. Lorsqu'on est toute une journée à rien foutre, hein, il commence à te passer des trucs dans la tête. Hein, et c'est ce qui se passe en France. Mais ce qui est dommage, c'est que le gouvernement et les Français ne s'en rendent pas compte. Ou bien font semblant de ne pas s'en rendre compte. Ce qui se passe, c'est très grave. Premièrement parce que c'est une perte pour la France. Moi, comment je vois les choses, je dis qu'il faudrait que les Français, le gouvernement français, voient plus loin, voient à long terme. Hein, vous voyez mes enfants, moi, ils sont ici, ils sont français. Mais dans 20 ans ou dans 40 ans, moi, je ne sais pas comment ils seront. Ils seront carrément peut-être intégrés dans la société française. Mais c'est à nous de les aider. C'est à nous de bouger pour eux. Parce que si actuellement c'est la pagaille,
Mais qu'est-ce que ça va être dans 20 ans? Avec des montées de racisme, avec des fachos, avec des... C'est de la folie. On va carrément à la destruction de nos enfants. On n'a pas le droit, on n'a pas le droit de faire ça. On n'a pas le droit de pousser des communautés tout entières à les pousser une contre l'autre. Disse illegale immigranter bliver nu sendt ud af Frankrig. Men det Europa, som vi europæere har kendt, er allerede under forandring og vil aldrig blive det samme. Med millioner af immigranter er Europa allerede i gang med at skabe et nyt ansigt. Samlet i de store boligkvarterer har de mange fremmede fået europæernes øjne op for den forandring, som venter. Det betyder frygt for fremtiden hos dele af den europæiske befolkning. Men det er en frygt, som deles af mange immigranter, fordi de på deres side føler sig på kanten eller uden for deres nye fædreland. Og blandingen af illegale og legale immigranter gør de store indvandrerghettoer til ulmende bål. Ved en rutinemæssig politikontrol i immigrantforstaden Vaux-en-Velin i Frankrig bliver en ung immigrant dræbt. Det udløser 3 dages uroligheder mellem politi og unge immigranter. Es ist problematisch, aber ich denke, wir Menschen müssen auf der ganzen Erde miteinander leben, egal wo. Ne? Also egal, wenn ich jetzt woanders hingehe, dann bin ich dort Besucher oder Einwanderer oder ähnliches. Und wenn die Leute hierher kommen, dann müssen wir auch versuchen, mit denen auszukommen. Also dass wir es irgendwie gemeinsam schaffen. Ne? Also ich bin da nicht so radikal, dass ich die jetzt rausschmeißen möchte oder so. Bisher komme ich mit meinen Nachbarn gut zurecht und sie mit mir und das ist mir wichtig. Und wenn die Grenze zu Russland offen wird? Dann ist sie offen. Dann müssen wir auch irgendwie damit klarkommen. Schwierig wird es auf jeden Fall. Und hier wird auch noch viel den Bach runtergehen. Und wir werden bestimmt viel Abstriche machen müssen. Und es wird bestimmt sehr schwer. Aber wenn sie offen ist, ist sie offen. Wir wollten ja auch keine Mauer, ne? Er Vesten virkelig bedst, spørger en graffiti ironisk på resterne af den gamle mur, som delte Øst- og Vestberlin. Nu står muren som et fortidsminde og et skræmmebillede på et Europa, som europæerne ikke ønskede. Men hvilket Europa er vi på vej mod i dag? Западная Европа вообще, как мне кажется, попала в довольно сложное положение. Много лет страны Западной Европы стимулировали нас к принятию закона о въезде и выезде, чтобы мы создали условия для свободного передвижения человека внутри, между государствами. Как только мы такое решение приняли, первое, что сделала Западная Европа, собрала министров внутренних дел в соседнем зале, которые вырабатывают тактику, как не дать советским людям выехать из страны, причем методы, которые предлагается применять, визовой специальный режим и так далее. Her på Rådhuset i en forstad til Paris sidder borgmesteren og har taget et meget radikalt valg for at nedbringe antallet af fremmede i området. Nous sommes décidés à détruire cet immeuble-ci qui comporte 150 appartements. Alors, comme nous avons 1000 appartements sur l'ensemble de ces appartements en gestion, dès l'instant où cet appartement-là, par exemple, devient vacant parce que les gens sont partis, nous prenons une famille de cet immeuble à détruire et nous l'invitons à rejoindre ce nouvel appartement. De façon à libérer au fur et à mesure les 150 appartements. Lorsque l'immeuble sera vide, on le cassera. Det er uroligheder som disse i de store immigrantkarterer, der får myndighederne til at vælge at rive boligkvarterer ned. Ikke alene i Montfermeil, i Vaux-en-Velin, men i flere franske byer.
public opinion in Europe is really highly sensitive on this hot question of immigration, you know. They see immigrant workers coming from very poor nations with colored people, you know, with different religions, with different minds, you know. It's very difficult for them because unemployment is high and you have some political parties trying to take the market, you know, to take the votes on this. So it's very difficult for policymakers to say the reality on this. Most of them prefer hypocrisy to frank speaking. You know. This is really the point, I think. So they have double language, you know, a private language where when private language they say it is so, the reality is so, it's impossible to close the door. But publicly they have to say that we will close the door. I think it is the sovereign right of governments to decide who to accept, who not to accept. But at the same time, European tradition over the years has been very humanitarian. And also respect for human rights is the basis of European tradition. I think the world looks to European upholding the principles that you have believed in and have upheld up to today. Humanitarian principles, belief in human rights, the right for people to move across borders. These are all principles that Europe have stood on. Les droits de l'homme, ça devient une espèce de mythe que l'Europe agite et on a l'impression qu'il y a des hommes qui ont droit à des droits et il y a des hommes qui n'ont pas de droits. Et même le statut d'homme, aujourd'hui, on se demande à quoi ça renvoie. C'est quoi un homme? Et un homme, on est un homme avec des droits quand on est européen. Mais on n'est pas un homme où ces droits ne s'appliquent pas à vous quand vous faites partie du Sud. Les gens qui vont là-bas sont des voleurs d'emploi ou gênes, etc. Parce que beaucoup vont et sont utilisés au noir. Et on les utilise au noir, ce sont des Européens qui les utilisent au noir. Donc l'exploitation continue. Et elle est peut-être pire que jamais parce que bon, les gens ne sont pas déclarés, ils sont exploités, il n'y a pas du tout de réglementation. Voilà, en gros, c'est la moralité. Hver gang man oplever en indsats, hvor man bryder ulovlige boliger ned, hver gang man oplever noget af det, som jo er velkendt fra den fattige verden, men som er noget forholdsvis nyt i Europa, ja, så går der jo et lille skår i det billede af Europa, som vi gerne selv vil danne os. Og for mig at se, så er det eneste svar på det, det er en massiv indsats, meget mere massiv, end vi kender det i dag, i den fattige del af verden, for at hjælpe mennesker til at kunne blive hjemme. Så ungdommen ikke stilles over for det ubehagelige valg imellem en religiøs fundamentalisme eller en flugt op i det rige Europa. Der bliver brug for en meget stor økonomisk indsats, hvis vi i virkeligheden ønsker at forsvare os i Europa imod den strøm af mennesker, der kommer, og samtidig dermed også forsvare os imod at se vores samfund udvikle sig til en fæstning, der også med anvendelse af hårde politimetoder skal beskytte sig imod dem, der udefra vil trænge ind til de fyldte spisekamre. For hvis man i dag vil prøve at feje det her ind under tæppet og sige, der er ikke noget problem, og vi skal da være åbne, så ser vi bare problemet vokse så stærkt, at vi en skønne dag står med den politistat, som vi alle sammen ønsker at undgå.